Hvis der er nogen vers i skriften, i det mindste det Nye Testamente, som jeg kan kalde mine yndlingsvers, så er det Pauli ord til menigheden i Filippi i kapitel 4. Og vi skal læse sammen fra vers 4 til 7. Her siger Paulus, glæd jer altid i Herren. Jeg siger af dig, glæd jer. Lad jeres mildhed blive kendt af alle mennesker. Herren er nær. Vær ikke bekymret for noget, men bring i alle forhold jeres ønsker frem for Gud i bøn og påkaldelse med tak. Og Guds fred, som overgår al forstand, vil bevare jeres hjerter og tanker i Kristus Jesus. Der er grund til, som kristen, at være glad. Men læg mærke til, at Paulus taler ikke om at være glad, fordi der ikke er nogen form for bekymringer. Fordi der ikke er nogen form for problemer. Han taler om, at der er kristne her, som har udfordringer. Og udfordringer med det, måske det ord, vi hellere bruger end problemer. De er ikke nødvendigvis rige. De er ikke nødvendigvis sunde og raske. De er ikke nødvendigvis i en situation, hvor de er beskyttet mod forfølgelse. Det er bare at læse den større sammenhæng. Men de kan glæde sig i Herren. De kan glæde sig i Kristus. Du og jeg har en Gud, som elsker os, har vist det ved at blive mennesker og dø for os i Jesus Kristus. Og han er os nær. Derfor bør vi ikke bekymre os. Ligesom Jesus har sagt til os i bjergprædiken. Vi skal bringe vores ønsker frem for Gud i bøn. Og så står der med taksigelse eller påkaldelse med tak. Og takken bringer vi sammen med ønskerne. Det vil sige, det kan godt være, at du og jeg ikke har fået eller får opfyldt det, som vi kunne ønske os. Men vi kan takke Gud allerede. Og så vil du sige, hvordan kan jeg takke, når jeg ikke ved, om jeg får det? Fordi takken er dybere. Takken er for samværet, for frelsen, for tilgivelsen, for det faktum, at du kan være ven med Gud, at han er nær. Og takken er måske også for, at Gud i sin visdom samtidig ved noget om, hvad der er bedst for mig, og som jeg ikke selv har fundet ud af endnu. Hvis jeg kan takke Gud med den holdning, han ved bedst, så vil Guds fred, som overgår alt forstand, fylde dit og mit hjerte og vores tanker i Kristus Jesus. Så mange bekymringer kan mennesker have. Så mange problemer kan vi stå overfor, som i virkeligheden er små og ubetydelige, i lyset af den ufattelige kærlighed, som Gud har vist os i Jesus Kristus, og det håb, han har skænket os med ham. Når vi ejer det, kan vi have fred. Lad os takke. Far i himlen, tak for den fred, som du giver os i Jesus Kristus. Tak for samvær, tak for troen, tak for tilgivelsen, tak for håbet. Og tak, fordi du med denne fred hjælper os til at se ud over de umiddelbare udfordringer og bekymringer, vi kunne have, og viser os evigheden i Jesus Kristus. Og vi beder i hans navn. Amen.